året 1657 tvang svenske kongen Karl den 10. Gustav Danmark til at afstå de skånske provinser og øen Bornholm. Året efter landsatte han flåde i Korsør under Påsko at ville hjælpe kong Frederik den 3. mod den oprørske danske ad. Men hans tyske lejetropper hærgede og plyndrede landet, mens de stadig nærmede sig København. Da størstedelen af den danske hær var afskåret fra Sjælland, mødte de kun ringe modstand. Men Svend Poulsen Gynge, den tapre og modige frihedshelt, samlede en flok bønder, kaldet Gyngerne, med hvilken han i ly af skovene gjorde fjenden stor skade. På Jonshoved Slot syd for Præstø, hvor Svend havde været ansat som skytte, fattede han en heftig og gengæld kærlighed til den smukke frøken Julie Parsberg, datter af den strenge og fornemme fru Else, som i midlertid havde andre planer med sin datter, da hun agtede at skænke hendes hånd til ridder Kørbitz. Vi er nu i skovene ved Jonshoved, hvor Gyngerne er samlet. Blandt andet gyngehøvdingens tro følgesvende, Ip og Knud, den fattige bonde Tam, samt hans listige kone Bol, kaldet Kulsoen. De venter på Svend Gynge. Nu der er jeg stød, og Svend kommer ikke. Ved du ikke, hvor han er, Ip? Nej. Hvad går der af dig? Før var du den lystigste af os alle. Men nu hænger du med næbet som en gammel høne. Ved I ikke, hvorfor Ib ser over? Han tænker sagtens på sin kønne søster Sophie, som svenskerne håndterede så slemt. Du skulle vel aldrig have lært at tige. Hvor var det, lille Ib? Se, Sophie, hun var køn. Og svenskerne. Nej, det var vel sagtens tyskerne. De fik en klo i hende. Hun tog sin død derovre. Derfor hænger jeg med næbet til store skrop. Hold mund, onde heks. Det er svært så kæmper, at du er blevet i. Se, da jeg lader min lille søster i jorden, der svor jeg en dyr i at hævne hende. Og løfter skal man holde. Svend lovede os våben og penge. Våben fik vi kun få af. Ja, og hvor er pengene, Ip? Nu er det slut med vores tålmodighed. Der Svend ikke udvej, så siger vi ham rent ud. Hvad siger I ham? Nå. Tal ud. Hvad har jeg at klage over? Den Gynge, du har lovet os våben og penge. Og fik ikke våben? I vil have penge. Har jeg selv penge? Ja, hvem kan vide det? I tror altså, jeg beriger mig, og lader jeg lide nød. Vel, så gå til svenskerne. De har sat en høj pris for mit hoved. Der er jo penge at hente. Ja, svenskerne skal nok finde dig. Du har lovet os penge. Ja, det har jeg. Jeg fik løftet dig på. Men siden har jeg lært, at man ikke skal bygge på store folks løfter. Palle, min søn. Hvem er den fremmede, du kommer med? Jeg bringer et vigtigt bud til Svend Gynge. Den fremmede er borgmester Nansen, som kommer fra kongen for at betro Svend et vigtigt værv. Nemlig at bringe 50.000 riksdaler, som kongen måtte efterlade i Vordingborg, til København. Svend lover det, men Kulsoen lister sig bort mellem træerne. I det samme kommer fru Parsberg og Julie, der er flygtet fra slottet, som fjenden har besat. Kom kun, I behøver ikke at være bange. En dame er stand, de er aldrig bange. Følger I mig? Ja, Svend, vi er i fare. Vi er i ledsager mig og min mor til København. Jeg kan ikke. Jeg har et værv og rygte, hvor det gælder mere end livet. Men hvorfor har I forladt slottet? Fordi tyskerne har fået kvarter der. Tyskerne? Så må jeg afsted. Perle og en flok af mine gøver skal følge jer. Går alt vel, ses vi måske snart. I modsat fald. Aldrig mere. Lev vel. Kulsoen har i sinde forrådet Svend Gynge til tyskerne. Hjemme i hytten forsøger hun stadig at fritte Tam, hvor gyngerne opholder sig. Nej, hellere at dø som ærlig mand, end leve som forræder. Tåbe, går du kun?
Underligt skulle det være, om ikke Svend eller Ib skulle komme herned. Godt vejet, at jeg advarede den tyske kaptajn. Han skal hjælpe mig at få fingre i skatten. Åh, der har vi Palle. Ser han mig, så løber han sin vej, den ravnunge. Ib! Ib! Hvad er du her? Har jeg ingen? Ja, så må jeg vente. Jamen, her skulle vi jo mødes, når jeg havde bragt fru Parsberg og frygten til København. Og nu bringer jeg både brev og budskab. Mor! Nå, er du der, min dreng? Du gjorde dig bange. Bliver du bange for din egen mor, som du ikke har set i mange dage, og falder hende ikke om halsen? Kom, lad mig omfavne dig. Jeg omfavner du kun. Jeg har ingenting. Der er ikke noget at finde. Og brevskabet, som du snakkede om. Det er gemt i skoven. Du lyver. Men du sagde før, at du skulle møde Ib her. Derfor skal vi to skjule os nu. Nej, jeg må gå. Du bliver her. Nej. Kender du den lem der i loftet? Op med dig. Nej, nej. Deroppe kan vi høre alt, hvad der sker. Nej, nej, nej. Vil du sige, du kommer op? Nå. Palle er her ikke, men han kommer vel snart. Giv den onde hadekulsion. Hun snappede den tyske kaptajn fra mig. Men jeg træffer ham nok igen. Og så... Nå, Ib. Er alt i orden? Ja. Folkene er samlet i Kæmpehøjen. Godt. Og Palle? Ikke kommet endnu. Vel. Vi må til København. Det var et godt indfald, at der skulle skatten ind i buen på rådyr. Gå i forvejen til højen. Måske søger Palle os der. Jeg går. Min plan er god. Min tro er stærk. Alt ligger i Guds hånd. Ja, når skatten ligger i min hånd. Nej, nej, lille Palle. Du bliver kørt på loftet. Nej, du er for råd i på Svend. Torbe, som du er. Var dine fingre, når lemmen falder. Så. Nu er stedet til den tyske kaptajn. I Kæmpehøjen er de. Den har kun én indgang. Vi skal ryge dem ud som ræve, og jeg får min hævn. Og et lille rådyr i tilgift. Hun er borte. Kom, min dreng. Skynd dig. Far! Ja, jeg så Svend og ikke gå herind og lyttede uden for vinduet. Du har svigtet og forrådt dem. Jeg lå mig ikke lokke af din mor. Far, jeg tør ikke tro det. Du må tro mig. Kom, lad os skynde os. Jeg vil fortælle Svend alt og bede ham være på sin post. Åh, Palle, du er en god og klog dreng. Du må kunne forstå, at mine ord kommer fra mit inderste hjerte. Jeg tror dig, far. Så kom, det er på høj tid. Åh, jeg er så glad, at du er blevet ærlig menneske igen. Nu er jeg ikke bange. Svend dræber dig ikke, når jeg siger god for dig. Kom, så skal du få at se jer, selvom jeg er lille, er jeg mand for at frelse jer alle. I Kæmpehøjen er gyngerne samlet. På stenbordet ligger et rådyr. Kun svagt oplyser nogle fakler stukket ind i væggene sten. Ib står og ser mod udgangen. Ja, synge tør vi nok hernede. Denne høj har altid haft et slemt ord på sig for trolddommen, men den har en fejl. Den har kun én udgang, og kulsåen går løs og ledig, så man kan jo aldrig være sikker. Men hvad med det rådyr, Ib? Er det beregnet til vor nadver? Ja, jeg fandt det dødt i skoven, og så gemte jeg en del dokumenter og attester, som hans majestæt kongen havde glemt i Vordingborg inden i dyret. Og nu skal vi så bringe det til København. De papirer er ellers grueligt tunge. Du skulle vel ikke have stukket os en lille løgn? Ja, når I ikke vil tro løgn, så skulle pokker fortælle jer noget andet. Guds fred, folk. Det kan jeg lide. I er lystige i al jer møje. Ja, jeg var i færd med at fortælle en sandfærdig krønike om bukken der. Sandt eller ikke? Så mener vi, at du og Ib ingen tillid har til os. Jo, jeg har Knud. Og I skal vide hele sandheden.
I dyret er penge. 50.000 rigsdaler, som vi skal føre til kongen. Jeg havde først tænkt at få 10 det for jer, men jeg stoler på jer som ærlige og brave folk. Og nu ved I, hvad det gælder. I har to vilkår. At dræbe Ibermag og tage pengene, eller følge os og tjene kongen. Nå, hvad vælger I? Vi følger dig. Vel, er I alle færdige til opbrud? Ja. Så kom. Det er Kulsun og Tam, som har forhårdt os. Hvad har du i sinde? Når alt frelse er umuligt, så sprænger vi os selv og dem derop i luften. Nå, tøver I? Nej. Gør som du synes bedst. Læg al jeres krudt for råd herhen. De, som vil overgive sig, gør det straks. For dem, som vil dele skæbne med deres høvding, er graven her beredt. Men først skal vi kæmpe, og så dø. Vi skal hverken kæmpe eller dø. Palle! Hvad siger du? Jeg siger, for at kæmpe er der for mange heroppe, og til at dø er for mange dernede. Men nu skal jeg ordne fejren. Ja, jeg er så en ting. Hvordan kommer du her? Nu se. Da jeg kom til hegn, så jeg morført helt flere soldater hen til nedgangen. Og for advar jeg løsnede jeg et skud. Hvad vej er du kommet? Jo, I har altid sagt, det var en dårlig rev, der kun havde én indgang. Og så gravede jeg, når jeg havde stunder en anden. Det har du gjort. Du er alene. Gud velsigne dig for det. Hvordan skal jeg lønne dig? Tilgiv min stakkels far. Kom kun ned, far! Tam, aldrig! Det var ham og hans elendige kvinde, der forrådte os. Ikke ham. Hende. Det var ham, der frelste mig, for jeg igen kunne frelse jer. Han vil aldrig svigte jer mere. Nej, aldrig. Aldrig. Nå, Svend, skal drengen bede forgæves, så fører jeg min bøn til hans. Her har du min hånd, Tam. Og nu afsted. Vis du os vejen, Tam. Den tillid vil jeg vise dig. Tak, Svend. Men hør så mit råd. At folkene synger før de går. For mærker Kulsun, at der er stille hernede, så kunne en anden uråd og lade hele højen omringe. Det råd er godt. Tag du dyrets knud. Og så op med visen. Vær stolt, vær fri. Om du så er ind imod tid. Hold tam og du vil følge din konges bud. Læg alle kræfter i. Mod fjende og forælder må du kæmpe for dit land. Og ser du slet ingen udvej mere, så selv dit liv så dyr du kan. Lad dem se, du er en mand. Svend og gyngerne forlader højen, bliver Palle holdt tilbage af Ib. Skal vi ikke gå med de andre? Hvad har du i sinde? At hævne mig over min søsters morder, og du må hjælpe mig. Ved du? Ja. Godt. Du sniger dig hen til den rigtige indgang. Og når fjenden er velsamlet hernede, så lader du bare stenen falde. Så spærrer jeg gangen her og springer hele hulen i luften. Men vent til alle er hernede. Men hvis hun kommer med, hvad så? Hun er en ond og svigagtig kvinde. Jamen, hun er da min mor. Du må ikke dræbe hende. Nu kan hun jo ikke skade os mere. Lov mig med hånd og mund ikke at gøre hende fortræd. Ellers går jeg ikke af stedet. Jeg er der. Har min hånd. Men gå nu. Husk på, når jeg råber op til dig, gælder det mit liv. Så går jeg. Så slukker jeg den sidste fakkel. Hvad der skal ske, skal ske i mørke. Jeg er jo ikke en målsjæl. Fordammt da, kælling. Du har bedraget os. Bedraget? Jeg er som forgangen frelst i hele liv. I hørte jo nylig, at de skrålede op hernede. Hvor er de da? Jeg er jo mørk som en graf. Palle! Vi er forrådt!
Udgangen er spærret! Stille! Den første, der rører sig for en kugle. Kulso, jeg har lovet din søn at frelse dig. Kryb gennem hullet der, man hurtigt. For nu tænder jeg lunden. Ib binder kulsoen til et træ i skoven og giver en bonde ordre til næste morgen at lade hende løbe. Til den tid er gyngerne allerede på vej mod København. Men det lykkes fjenden at tage Svend til fange. For inden har Ib fået bragt skatten i sikkerhed. I forrygende snevejr står Svend Gynge bundet foran slottet på Jungs hoved og venter på at blive skudt. Der hører han en lyd. En brummen på hundehuset, som står i hans umiddelbare nærhed. Svend, Svend, er det dig, Ib? Ja. Hvordan kommer du her? Jeg kom ind på et halmlæs og krop gennem kælderen ud af vinduet til hundehuset. Og hvor folk? De er, hvor de skal være. Hvad taler de om, Svend Gynge? Åh, jeg læser mit fader, hvor... Læs i Guds navn, for nu skal de dø. Ske din vilje. Har du våben? To pistoler og en kniv. Giv os i dag vores daglige brød. Træv noget af lunderne op på pistolerne og gnid dem ind med krudt. Forlad os vores skyld. Stik dig op, trævl ind i løbet af pistolerne. Som vi forlade vores skyldnere. Læs dig ind i slotsgården og skyld pistolerne af ind i barakkerne og få dem i brand. Og frels os fra det onde. Det brænder! Det brænder! Slottet og barakkerne brænder! Hører du, Svend? Ja, jeg hører! Gyngerne kommer! Hele slotsgården er fuld af disse djævle! De myrer op af de frustende knave! Ib, skær bånden over. Skynd dig! Denne vej! Ud af porten! I bidende kulde drager Svend og Ib nordpå gennem skoven og videre over isen på den tilfrosne Køgebugt med det kostbare rådyr på en slæde. Og når efter mange strabasser endelig København med skatten. Og nu er vi på Rosenborg Slot. Svend og Ib modtages af borgmester Nansen, der fører dem og Palle til kongen, mens gyngerne holder vagt ved rådyret i slotsgården. Uden for kongens gemak står Julie og venter spændt. Så går døren op. Åh, Svend, hvor er jeg lykkelig over at gense jer. Fortæl mig nu alt om jeres fæ, og hvad kongen sagde til jer. Næst Gud kan vi takke lille Palle for vort liv. Han og Ib er nu inde hos kongen. De kan bedst fortælle, hvad der er sket. Men kongen takkede mig og sagde, Gud lønne dig for din dåd. Men sagde han ikke mere? Hvad mere skulle han vel sige? Åh, Svend, når vil I dog få forstand til at gribe lykken? Med hvad adkomst vil I træde frem for min mor anholder min hånd? Adkomst! Nu er han kaptajn! Hvad siger du, Ib? Sandheden har brev og sejl derpå fra kongens egen hånd. Ja, Svend er udnævnt til kaptajn. Og skal med sine gynger deltage i stadens forsvar. Hele dagen raser kampen på Københavns vold. Det er nu hen under aften. Dronningen står ved vinduet. Hvad betyder disse klokker? Sejren, deres majestæt! Sejren! Sejren! Tak, åh Gud, du som holdt din hånd beskærmende over Danmark. Men Ib, jeg læser dyb bekymring i dit blik. Tal frit til din dronning. Jeg vil bare sige, at mens Svend har kæmpet for sin konge og sit land, så er man i færd med at berøve ham det, der er ham kærest. Kærest? Hvem er hun? Julie Parsberg. Sisse, nu aner jeg sammenhængen. Ridder Kørbits bejler med mit samtykke, men under den forudsætning, at frøken Parsberg ikke er der imod. Jamen, den gamle frue har forberedt trolovelsen mod hendes ønske med ridderen, og det er endnu i aften. Skal der gøres noget for Svend, må det være nu. Hvad vil du da, jeg skal gøre? Jeg råder til dig i flugtsbegiver jer til fru Parsbergs palæ. Svend ved, hvad der skal ske, og er med alle sine gynger på vej til hendes hus. Dit råd er godt. Hvad der står i vores magt skal blive gjort. Men i fru Parsbergs palæ er alt forberedt til trolovelse. Ridder Kørbits og hele slægten er samlet. Men midt under festen træder Svend Gynge pludselig frem. Svend Gynge? Hvad vil I? Bejle til jer, datter. Jeg
kæmpet i dag. Det vil jeg fremdeles for at opnå et navn, der kan få en god klang i Heders ører. Jeg rydder Kørkbit. Jeg krydser min klinge, når og hvor han ønsker. Og hvad tror I, der vil ske, om det kom fra kongens ører? Hendes nåde, dronningen! Hvad betyder denne stillhed? Fru Else, har I ikke et velkomstord til leders dronning? Overraskelsen, glæden, gør mig fattig på ord. Ord plejer I ellers ikke at mangle. Åh, kaptajn Poulsen, I er. Ja, I har snart så stort krav på vores taknemmelighed, at vi frygter aldrig at kunne afbetale vores gæld til jer. Måske kan vi dog i aften være til noget nytte. Men I, fru Else, I tænker kun på eders egen nyttige planer. Eders noget, hvad der skal ske, sker med eders fulde bifald. Det er I fejler I. Mit bifald var knyttet til en betingelse. Frøken Parsberg, elsker I ridder Kørkbit? Nej, høje dronning. Men I elsker en anden? Ja. Hvem? Svend Gynge. Og jeg siger dig, jeg tillader ikke. I vil sikre jer min bevågenhed for stedse ved ikke at berøve kaptajn Poulsen et hvert håb. Det er umuligt, Eders Nåde. Lad gyngerne træde ind. Skal disse bønder her ind? Så vidt vi mindes, har I dem at takke for liv og gods. Gør plads for disse brave mænd. Kaptajn Poulsen, for Eders mange og store fortjenester, forlener min høje gemal, kong Frederik den 3., Eder og Eders efterkommere med Lundby gård og gods. Og Eders folk skulle alle optages i vort livregiment. Gud bevare kongen! Og nu, fru Else, hvad siger I nu? Min høje dronning, han skal være velkommen i mit hus. Eders nåde. Gud lønne jer. Oh,